Nå, Mohamed. Ja. Så er der kommet læderhandske på. Ja. Du skal synge Dirty Diana. Ja, det skal jeg. Skøn sang af Michael Jackson. Åh, oh, tak. Jamen, hvem synger du den for? Jamen, det hele starter med, at jeg rendte rundt og lavede Michael Jackson ind på mit værelse og fyrede den fuldstændig af. Og så, det gjorde jeg sådan set indtil jeg mødte min danselærer, Rikke. Og så sang jeg den og dansede den for hende allerførste gang. Så det er derfor, jeg gerne vil synge den i aften. Og det har intet med indholdet eller teksten at gøre, skal jeg lige tilføje. Så det er en sang og en dans for danselærer Rikke. Ja. Mohamed, vi glæder os. Værsgo. Thank you.